Jeg er jo blevet inviteret til at sige lidt om metans rolle for luftforurening i Europa. Og jeg vil starte med øh, at nævne, altså snakke om lidt om metan og ozon, som jo er de to spillere, som er relevant i den her sammenhæng. Metan, det er der også på kemisk hedder CO4. Der er ikke nogen helbredsskader af den, der er ikke nogen skader på vegetation, men det er en vigtig drivhusgas. Der er naturlige udledninger, men der er også rigtig mange menneskeskabte udledninger af metan. Og så blev der sagt før, at metan er en kortlivet drivhusgas, og det er den også i forhold til, når man sammenligner med CO2. Men ellers, når man snakker om kemi i atmosfæren, så er det faktisk en lang levetid, som metan har. Den kan leve op til 12 år, og levetid, den siger noget om, hvor lang tid, altså at hvor lang tid der går før, at indholdet af metan er blevet halveret, sådan cirka i hvert fald. Så det er et problem på stor geografisk skala, og så er det problem med, at det danner ozon. Hvis vi så snakker om ozon, og det her det er den jordnære ozon, bare for lige at få slået det fast. Der er også ozon i stratosfæren, men det er en helt anden kop te. Men der er der til gengæld mange helbredsskader, der er mange skader på vegetation, og så er det også en vigtig drivhusgas. Øhm, og der er ingen udledning af den, men al ozon er dannet kemisk i atmosfæren. Den er meget reaktiv, men dannes hele tiden derude i atmosfæren. Det er et problem på stor geografisk skala, og så sætter den i gang i rigtig mange kemiske reaktioner i atmosfæren. Så på mange lederkanter, så har man endt med at putte metan ind i den kasse, der handler om klimaproblemstillingen, og man omtaler den ikke særlig meget i forbindelse med luftforurening, mens at altså ozon bliver betragtet som et luftforureningsproblem, men det er i virkeligheden også et klimagasproblem, og i virkeligheden så synes jeg, at det er meget, meget vigtigt, at vi får koblet de her to ting sammen, og betragter det hele som en samlet klima- og luftforureningsproblem, for den ene hænger sammen med den anden, som man kan se her med metan og ozon. Og hvordan er det så, metan bidrager til dannelsen af den jordnære ozon? Og det handler jo om, at atmosfæren på mange ledder kanter er en stor kemisk reaktor, øh, som hvor solens lys leverer energi til at sætte en masse kemiske reaktioner i gang i atmosfæren. Og en af dem, der starter det hele op, det er så også ozon, der starter med at i nogle trin, og ozon den hedder O3 med noget lys, og så der splittes der et iltatom fra, og så reagerer det med vand, og så får man dannet nogle hydroxylradikaler. Og hydroxylradikaler, de er enormt reaktive, og det er ligesom bare det, der er nok at vide i den her sammenhæng, hvis man ikke er kemiker. Og der er meget få af dem ude i atmosfæren, men der er nok til, at de kan sætte gang i en hel masse kemi op i atmosfæren. Og når man snakker om metans dannelse af ozon, så har jeg over til højre prøvet at lave et skema for, hvordan man kan forstå den kemiske dannelse af ozon i atmosfæren på hjælp af metan. Op for oven, der har vi metan, som så reagerer med hydroxylradikalet, som vi snakker om før, og så sætter det i gang en hel kaskade af reaktioner, der er mere end 10 reaktioner, der forløber i det, og der kan også være nogle forskellige andre forgreninger på, end dem jeg har vist her. Men når man kigger på det sådan overordnet, så har vi, at et metan reagerer med nogle iltmolekyler og nogle kvælstof monoxid, altså NO og lys, og så får man en nedbrydning af metan til CO2 og vand og danner kvælstofdioxid. Men kvælstofdioxid reagerer også med lys. Og i nogle trin, så får man NO2 plus lys omdannet til, at man får dannet ozon. Og alt i alt har man så, at et metanmolekyl reagerer og danner 4 ozonmolekyler. Så det er en lang proces, og der er forskellige forgreninger på det. Man kan gå afhængig af, hvor meget kvælstofoxider der er til stede, hvor mange andre kulbrinter der er til stede. Og det er også sådan, at tilsvarende mekanisme som den her, har man også for en lang række af de andre flygtige organiske forbindelser, altså etan og propan og isopren og hvad de nu ellers alle sammen hedder. Men det er ofte meget mere kompliceret. Og hastigheden er jo vigtig i den her sammenhæng, fordi det jo siger, hvor meget ozon der overhovedet kan blive dannet ud fra udledning af metan.
Sollys og temperatur betyder rigtig, rigtig meget. Det er også derfor, der ikke er særlig meget dannelse af ozon op i Danmark. Meget af det ozon, vi har i Danmark, det bliver transporteret op nede fra de varme lande, kan man populært sige. Så afhænger det af, hvilken slags flygtige organiske forbindelser og hvor høje koncentrationer der er. Der er nødvendigt, at der er kvælstofoxider til stede, NO og NO2, og hvor høje koncentrationerne er. Og NO og NO2, de bliver ikke forbrugt i den her sammenhæng. De bliver ved med at være derude. Og derfor snakker man også om, at det er sådan en cyklus, som så går i gang med at danne ozon. Og det er også sådan, at hastigheden afhænger af forholdet mellem, hvor mange flygtige organiske forbindelser der er, og hvor mange kvælstofoxider der er. Og så er det selvfølgelig, hvilken slags af de her flygtige organiske forbindelser. Og når man så snakker om, Lærke, jeg tror Lærke nævnte det her med, at man har regler for, hvor mange NMVOC, der må udledes. Altså det er det, man kalder ikke flygtige organiske forbindelser. Og det er jo på en eller anden led lidt sjovt, at metan ikke bliver puttet ind i den samme gruppe, som de øvrige flygtige organiske forbindelser. Men det handler om, at metans reaktionstid med hydroxylradikale er enormt lang. Den er på 3 år, for at man får en halvering af metankoncentrationen alene som følge af, hvad skal man sige, reaktionen med OH. Mens man lige så snart man kommer op i etan, som jo altså er et lidt større organisk molekyl, så ryger man meget hurtigt ned. Og nogle af de naturligt dannede isopren og pinenerne fra vegetation, de kan halvere en koncentration af metan rent kemisk på kun 2 timer. Når jeg siger halveringstid i den her sammenhæng, der er det så, hvis man måler, hvis man har det inde i et kammer, hvor man har en vis mængde metan, man kan måle på. Men ude i atmosfæren er det jo ikke sådan, at bare fordi man har de her stoffer, altså får man så metan omdannet så hurtigt. Levetiden er som sagt 12 år for metan, så det lever i rigtig lang tid derude. Hvis man kigger på ozon i Danmark, så har jeg over til venstre årsmiddelværdierne for ozon på alle vores målestationer. Og vi har startet målingerne op bag i begyndelsen af 90'erne. Og der kan man se heroppe en stor klump af resultater for vores målstationer. Og man kan se, at der er en svag stigende tendens. Og for de seneste år, så samler de sig meget heroppe på et niveau omkring 60 mikrogram per kubikmeter. Til gengæld er der så nogle stationer hernede, og det er nogle gadestationer, hvor at koncentrationen er stærkt stigende. Og det kommer tilbage til lige om lidt. Men det vigtige ved den her figur, det er også at lægge mærke til, at koncentrationen er ikke særlig forskelligt. Altså, det er næsten det samme, man måler, ligegyldigt om man måler over i Vestjylland, eller her ved Risø, eller man måler i Aalborg eller i Aarhus. Og det er fordi, at der ikke er særlig meget lokalt dannet ozon, men at det meste af det bliver transporteret op til os fra udlandet, og derfor så får man den her meget jævne fordeling af koncentrationerne. Over til højre har jeg prøvet for at bedre forklare, hvad det er, der er i gang med at ske, og hvorfor det er, det stiger. Der har jeg taget middelværdien for alle vores landbaggrundsmålstationer, det er dem, der ligger ude på landet. Og så har vi nogle bybaggrundsmålstationer, som de ligger inde i byerne, ofte på et tag eller en park, og altså væk fra de stærkt trafikerede gader. Og så har jeg her en enkelt gademålstation. Og man kan se her på gademålstationen, der er der en stigning i ozon, og det handler i virkeligheden om, at den her kemiske reaktion, som jeg har skrevet hernede for neden, hvor NO reagerer med ozon og danner NO2 og ilt. Så den NO, der bliver udledt fra vejtrafik, den nedbryder faktisk ozon lokalt, og så får man kvælstofdioxid i stedet for. Og fordi vi har gjort så meget for at rydde op i problemerne og udledninger omkring for vejtrafikken, man har sat katalysatorer på alle bilerne, og man er ved at skifte alle fossilbiler ud med elbiler, så har man en meget kraftig fald i kvælstofmonoxid eller NO på alle de trafikerede veje. Og så derfor bliver der ikke nedbrudt så meget ozon, og derfor har man så den her stigning altså i målingerne i gaderummet, og vi er ved at nærme os niveauerne, der er ude på bybaggrund og på landbaggrund. Og landbaggrunden, og når der er en svag stigning herude på begge dele herovre,
så hænger det ikke sammen med den her reaktion her nede. Der hænger det sammen med nogle andre effekter, som handler blandt andet om metan, og som også handler om den kontinentale transport af ozon fra blandt andet Kina og mange andre af de stærkt forurenede områder i verden i dag. Så hvis man lige kigger her på, hvordan det ser ud for ozon i Danmark, så har jeg her, eller i sammenligning med EU, så har jeg den figur fra før herovre, og så har jeg en tilsvarende figur herovre for EU. I skal lige lægge mærke til, at y-aksen den er hugget af hernede ved 35, så den går altså ikke helt ned på 0. Og det er så for at få større effekten af det. Men det, jeg synes, der er lidt interessant i den her sammenhæng, det er, at når man er ude på de landbaggrundsmålstationerne, så ser man faktisk nøjagtigt det samme niveau som gennemsnit for resten af Europa, som man ser i Danmark. Og vi ser også den her stigende tendens på gademålstationerne i de store europæiske byer. Så på mange lederkanter er det det samme billede, vi har i Danmark, som vi har i resten af EU. Og det er også det, der gør, at det er nødvendigt med den, hvad skal man sige, det internationale samarbejde i forhold til at håndtere luftforureningen med ozon, men også med den øvrige luftforurening i øvrigt. Hvis vi lige også ser på, hvordan er det så med helbred og vegetation, så er det sådan, at det er, når man snakker om helbred og ozon, så er det nogle korttidsværdier, man kigger på for ozon. Og man kigger på den lidt komplicerede parameter, der hedder den maksimale 8 timers løbende middelværdi. Og der har jeg igen vist herovre, har jeg vist vores resultater, dels for vores gademålstation her, og det er den inde ved hos Anders Boulevard, dels vores bybaggrundsmålstation, og dels vores landbaggrundsmålstation her. Og der kan man se den her parameter, den der 8 timers løbende middelværdi, den er faktisk faldet i starten, eller i 90'erne, og så er den faktisk stagneret, og der sker ikke rigtig noget på baggrundsstationerne her. Og det hænger sammen med, at der var en vis effekt af regulering af udledningerne fra VOC og NOx i starten, men så senere er der ikke rigtig sket noget. Til gengæld er der så en stigning i forhold til det, der sker inde på gaderne, og det er jo igen den samme historie med vejtrafikken selvfølgelig. Denne her stiplede kurve, det angiver den nuværende grænseværdi for den her løbende 8 timers middelværdi, men den må overskrides 25 gange om året. Og selvom dataene herover ligger over, så er det de maksimale 8 timers løbende middelværdier. Og hvis man kigger altså på antallet af overskridelser af den her, så gør den det mindre end 25 gange, så derfor er faktisk ikke noget problem med grænseværdien på nuværende tidspunkt. Til gengæld er der en langsigtet langsigtet målsætning, som også er kommet med. Og det er, at den altså i det reviderede luftforureningsdirektiv, som lige er vedtaget, og det er, at denne her 100 mikrogram per kubikmeter kun må overskrides 3 gange om året. Og der er det sådan, at der er overskridelser af den værdi over hele Danmark, og det er også sådan, at man inde på gademålstationen, inde på Sars Boulevard, rent faktisk ligger over den her. Og der er det sådan, at den her værdi på de der 100 mikrogram og de 3 gange, den målsætning skal først være overholdt i 2050. Men jeg synes jo, det er lidt bekymrende, at der ligesom ikke er en tendens til en udvikling den rigtige vej. Hvis der er noget udvikling, så er det faktisk en svag stigning. Lidt det samme billede ser man over med hensyn til vegetation. Der bruger man også en meget kompliceret parameter for ozon, den der hedder AOT40. Det handler om, at når værdien af ozon er over 40 ppb, svarende til 80 mikrogram per kubikmeter, så tæller man op, hvor mange timer i sommerhalvåret, at ozon ligger over den her værdi, og så får man den her AOT40. Og der kan man så se, at på vores baggrundsmålstationer, Kjeldsnor og Sydlangeland, Uldborg, Vestjylland og Risø hernede ved Roskilde, og der kan man gense det her fald i starten, og så er det ved at være mere konstant niveau her. Den varierer meget fra år til år. Det handler om de meteorologiske variationer og hvor meget transport vi har. Den nuværende grænse ligger her på 18.000
og det er så mikrogram per kubikmeter gange timer, og den er så ikke overskrevet, men til gengæld er der en langsigtet målsætning for 2050, som er overskrevet på alle vores målstationer. Nogle år er den ikke, men mange år er den. Så der er altså nogle udfordringer med at komme til at overholde de målsætninger, der er indlejret i EU-direktiven og også og navnlig i det nye EU-direktiv. Så er der, hvor mange helbredseffekter der så er af ozon. Jeg blev spurgt til, hvor mange dødsfald der er fra ozon. Og der er det jo så sådan, her har jeg taget en tabel med fra vores modelberegninger over helbredseffekterne i 2023. Og der de øverste heroppe, der kan man så se til de tidlige dødsfald, som selvfølgelig luftforureningen, men der er også hospitalsindlæggelser, hoste og bronkitis osv., så der er også andre effekter end dødsfald. Men vi snakker tit om dødsfald, fordi det er så markant, og også fordi, at det er en af dem, der er allervigtigst, også når man opgør samfundsomkostninger i den her sammenhæng. Når man kigger på ozon, så er der 126 tilfælde af for tidlig død som følge om året i Danmark. Og hvis man så går og kigger på totalen, så er vi oppe på 3.280 tilfælde på et år, og hvor langt de meste af det kommer fra de fine partikler, dem der hedder PM2,5. Så antallet af tilfælde, 126, men det udgør så kun 3% af den samlede andel i Danmark. Og det betyder sådan set, at det er noget, vi skal gerne have gjort noget ved. Men hvis man skal gøre noget ved helbredseffekterne af luftforureningen, så er det jo altså mere de fine partikler, vi skal have gjort noget ved, for at få det ned, helbredseffekterne. Det her det er udviklingstendensen fra vores modelberegninger tilbage fra 1990. Den øverste af de fine partikler, her kan man se, hvordan altså også at det er 7.000, der falder til de her omkring 3.000. Og hernede på den nederste graf har vi, hvordan det ser ud for de mindre betydende komponenter. Men vi har ozon her, den orange her, og der kan vi se, at vi ligger der på omkring lidt over 100 for tidlige dødsfald om året. Og det man kan navnlig også synes, man skal lægge mærke til, det er, at der er ligesom ikke noget fald. Og det hænger jo sammen med det her med, at selvom man har lavet masser af regulering, så man ikke lykkes at få begrænset luftforurening med ozon. Og hvad er så årsagen til udviklingstendensen for ozon? Jeg nævnte lidt om det før, men man har gjort rigtig meget for at reducere kvælstofoxiderne. Her har jeg ændringerne i de samlede udledninger fra Danmark, og man kan se et meget markant fald, og hvilket handler om rigtig mange tiltag. Og man kan også se i et EU, at der er det samme type fald for det samlede EU. Og det her det er jo også et eksempel på noget af det, som NEC-direktivet har været med til at gøre, at der har været fokus på, at det skal være internationalt samarbejde, og at man skal lave noget, at alle skal være med til at bære den byrde, der er på luftforureningen i Europa. Og det er derfor, at faldet er så parallelt i Danmark og i resten af EU. Det samme gælder, når man kigger på non-metanvokkerne, altså dem, hvor de flygtige organiske stoffer, hvor metan ikke er med. Der kan man se et kraftigt fald i Danmark også, og man kan se noget, der minder om det på EU-plan også. Det her har så gjort, at koncentrationerne er faldet. Det her det er kvælstofoxiderne, altså NOx'erne, det er dem, der kommer ud af udledningerne, når man måler på det. Og der er rent faktisk sådan, at man siden begyndelsen af 90'erne og til i dag faktisk har fået reduceret koncentrationen af NOx'erne med en faktor 10. Og her har jeg et eksempel på en non-metan VOC, det er toluen, som vi har målinger for, og der kan man også se, at der er et meget markant fald over tid. Og så skulle man jo ikke tro, når man havde fjernet de her precursor til den ozonkemien, at så havde man også fået et fald, men det kunne vi jo se, at man ikke har alligevel. Og det handler om, at de komplekse reaktioner i atmosfæren er svære at regulere, og det handler meget om, at forholdet mellem NOx'erne og VOC'erne, hvis ikke det er balanceret på den rigtige måde, så er det ikke sikkert, at man får standset dannelsen af ozon ud fra de her reaktionsmekanismer. Det handler også om, at der er en større indflydelse end de interkontinentale bidrag, altså transport af ozon mellem kontinenterne herunder, blandt andet Kina og Indien og alle de
meget store lande, som har en stor bidrag til luftforurening. Og så er det den større indflydelse for metan. I Europa der er det rent faktisk sådan, at emissionerne falder. Ja, det her det er de samlede, eller ikke, det er faktisk ikke den samlede, hvilket jeg var lidt irriteret over. Men man kan se, at alle bidragene falder, og at landbruget er den vigtigste kilde til udledning af metan i Europa. Men der er et fald over tid, og fra 1990 og frem til i dag. Men når man kigger på den samlede atmosfære, så kan man rent faktisk se en stigning i den globale atmosfæriske metankoncentration. Og igen her er y-aksen hugget over her for neden, for man kan se ændringen, men der er sket noget, der minder om en 15% stigning i den globale metankoncentration her fra 2003 og frem til i dag. Og det er udledninger fra alle på verdensplan, der gør, at selvom Europa gør noget, så har det altså ikke været nok til at ændre den globale koncentration. Og her er det, det spiller ind, at eller metan har en lang levetid, så det, der bliver udledt andre steder på jorden, har altså også en påvirkning for Danmark. Jo. Thomas, du har 2 minutter til at runde af. Hvor lang tid har jeg, siger du? 2 minutter til at runde af. Yes. Hvis vi kigger på fremtiden, så bruger vi vores modeller til at beregne, hvordan tingene kan se ud i fremtiden, når vi har alle processerne med, der styrer luftforureningen, og herover så under dannelsen af ozon. Og så har jeg fundet nogle scenarieberegninger fra EEA, og den orange her siger, hvordan ozonkoncentrationen er i dag i 2015, og det er en parameter, som WHO bruger til at sige noget omkring helbredseffekterne af ozon, den der hedder peak season. Så kan man så se her med i 2050, der får vi en lille reduktion, når man regner på det, der hedder current legislation, altså alt det, der allerede er vedtaget i dag. Og det man kan se her, det er, at altså reduktionen i NOx'erne og VOC'erne, det giver et fald, men til gengæld er der en stigning i metan, som så modsvarer det her, så alt i alt sker der ikke ret meget. Og herover til højre, der har man maximum feasible reductions. Det betyder sådan set, at hvilke tiltag man ekstra kan tage med, hvis der er politisk vilje til det. Og der kan man se, at man får et større fald her. Og man kan også se her, at metan nu er med, fordi man reducerer på udledning af metan. Derfor får man også et fald her, så det alt sammen kommer til at se bedre ud. Men det er til gengæld sådan, at man stadigvæk ikke kommer ned under den her guideline, som WHO har lavet omkring den, der hedder peak season. Så vi kommer stadigvæk til at ligge højt i forhold til det, som ville ønskeligt ud alene fra et sundhedsperspektiv. Afsluttende pointer. Sikrer EU's NEC-direktiv renere luft for europæerne? Det var det, der var titlen på foredraget. Ja, på nogle lederkanter, fordi NEC-direktivet har i høj grad givet effekt på luftkvaliteten i Europa. Den er lavere, end den har været før i min levetid. Men nej, fordi NEC-direktivet kun er en enkelt brik. Der er mange andre ting, som har været vigtige. Det er luftkvalitetsdirektivet, og det er hele klimadagsordenen. Og så er der også det her med ozonproblematikken. Den er en hemisfærisk problemstilling, så vi skal have hele resten af verden med, og metan er jo global, så det er kun noget, man kan løse, når vi har hele kloden med. Og det var det. Tak. Tusind tak for det, Thomas.